My wife. Hvad laver du? I don't know. Nej, it broke. Nå, der er en hatchback lige herovre. Den Tag røde af. der, det... Nå, men det er min previous one. Den er sådan nearly broken. Det er bedre, hvis vi kan snuppe den af. Skue. Piskue. Nu kan de ødelægge den her. Ja, okay. Bare stay there. Ja, jeg skal lige hernede og have et fucking view, så good view. Jeg har tænkt at bare flyve ind i en pæle, eller hvad? You know me too well. I hope you've been showing your pussy tonight, baby, because I will be wanking my